Mit navn det er Victor Andersen. Jeg er 20 år gammel og har taget Kaspers forløb i august 2021. Så det vil sige, et lille halvt år har jeg været i gang. Det hele startede egentlig som følge af, at jeg havde mit første sabbatår arbejdet, og var ikke super, super tilfreds og glad med at jeg skulle stå et bestemt sted, være et bestemt sted fra det til det. Jeg ville egentlig hellere bare være fri og kunne bestemme, hvornår jeg ville lave, hvad jeg ville, så at sige. Ja, det måtte ud i, at jeg tog forløbet. Og siden da, nu har jeg på de her knap seks måneder, der har jeg fået i alt 6 kunder, 5 betalende, en på prøveperiode, jeg så at sige, en gratis måned. Det er sådan set status er lige nu, at jeg er taget til Lissabon, hvor jeg har været hele februar. Og det er selvfølgelig, at jeg kunne rejse og være fri, så har jeg fået meget mere, hvad kan man sige, fri tøjler til at bestemme over min hverdag, og kan nu rejse, hvis det er det, jeg vil, og kan selv bestemme, hvornår jeg arbejder, hvornår jeg spiller paddle, og laver, ja, basically strukturerer min hverdag, så det er super fedt. Mega, mega, mega sejt, mand. Det er jo mega interessant, at du bruger det som et værktøj til dig, ligesom at kunne rejse, og du siger, at du har siddet i Lissabon lige nu, har været der hele februar, siden 25. februar nu, så du er egentlig bare taget afsted en måned. Hvad er dine planer for rejse? Nogle ting, har du bare tænkt dig, nu sagde du selv, at du vil fortsætte, har du allerede nu planer at gøre for nogle steder, hvor du vil rejse hen, og så videre? Ikke nu, jeg har ned sammen med en kammerat, men vi har et par steder i tankerne, vi vil gerne syd på at have noget sol, så det bliver helt og tydeligt igen, og så må vi se, hvor længe det bliver. Jeg kunne ikke tænke mig at prøve at bo længere tid i udlandet, flere måneder. Så ja, det har altid været, hvad kan man sige, noget, jeg drømte om. Men så leder det mig ind til et sådan ret normalt spørgsmål at spørge, fordi man kan sige, det er jo det normale at gå ud og få et job og sådan noget, og derfor vil jeg så er det interessant at spørge dig omkring, hvordan det er at være startup som selvstændig, altså fordi jeg kunne ikke forestille mig, at før august sidste år, som er cirka halvt år siden nu, at du nogensinde har forestillet dig at være selvstændig. Jeg ved det ikke, men jeg kunne ikke forestille mig nødvendigvis. Så hvordan er det her med, at du i princippet har et job, du kan tjene penge på, du har frihed til at rejse, når du vil, du har fleksibilitet. Hvordan er det at være startet op som selvstændig? Jamen, ja, det at være startet op som selvstændig, det har selvfølgelig haft nogle store betydninger for min hverdag. Det betyder, at jeg kan egentlig bestemme, hvornår jeg laver hvad. I forhold til før, jamen, så skulle jeg nok stå på arbejdet, det var lidt forskelligt, men kl. 8 til 4 måske, og så var jeg egentlig bundet der, og hvis mine kammerater nu havde ville lave et eller andet i mellemtiden, eller jeg ville skulle spille paddle, eller jeg skulle tænke sammen med, jeg skulle spille fodbold kl. 18, og det hører jeg stadig fra mange af dem, jeg spiller sammen med, at jamen, jeg kan ikke nå det i dag til fodbold, jeg skal arbejde, eller whatever, men jeg kan egentlig, uanset om jeg er her, eller jamen i Danmark, kan jeg bestemme om, hvornår jeg spiller paddle, solen skinner måske om morgenen hernede, det betyder, at jeg gerne vil spille ud af paddle tidligt, fordi der kommer nogle skyer senere, eller så videre, eller hvad det nu kunne være, og, så det er jo egentlig bare det er egentlig været en rejse, ja, fra langt mere frie tøjler i min hverdag, og nu, ja, jeg kunne forestille mig, at der sidder rigtig mange andre derude, også sabbatår, som også har tænkt på at tage det her, måske er i forløbet eller ikke, og det er helt klart en omvending af hverdagen, ikke så, hvad kan man sige, faste rammer for, hvad du skal, du er fri og ja, bestemmer over dig selv. Helt sikkert, jeg forstår dig 100%, og det er jo pisse sjovt for mig at sidde og høre det der, fordi at, jeg tror, det længste jeg nogensinde har haft et job, det var sådan 3 måneder eller sådan noget, og det var da jeg var 14 år gammel. Altså jeg kan ikke rigtig sætte mig ind i det der, jeg har svært ved at relatere 100% til det, fordi for mig har jeg altid kunne bestemme selv, og derfor føles det super naturligt for mig, at det er den vej, man går, om ikke andet, hvis man så har et job, i hvert fald have frihed i sit job, men ikke have det der faste rammer, og ligesom arbejde digitalt langt hen ad vejen. Hvor mange kunder var det, du havde? Var det 5 eller 6? Ja, 6, 5 betalende. 5 betalende, og så har du lige lukket en enkelt en der. Ja. Hvad er det for nogle brancher, hvad er det for nogle, du ved, hvad er det for nogle slags kunder, og så videre? Jeg har 2 smykkevirksomheder, som har en webshop, det var min allerførste kunde, det var en smykkevirksomhed også. Så 2 smykkevirksomheder, webshops, og så har jeg en kunde i fitnessbranchen, altså udstyr og sådan den stil. Og så har jeg 2 egentlig med boliginteriør og sådan livsstil, også nogle smykker og sådan lidt, men lidt blandet. Og så den her på prøveperiode, eller den nyeste, jeg så fik her for 2 dage siden, det er
en kunde, der sælger mate til både Angro og B2C. Meget sjovt, det der mate til, det er også det, jeg sælger på en gang. Det drak jeg Ja. meget fra. Jeg tror, jeg drak det meget 2019 eller 2020 Ja. eller sådan noget. Det var jo det trend, og det, altså, det er jo Ja, lige præcis. sindssygt godt produkt. Noget, som ikke rigtig folk har fået øjnene op for endnu. Hvad, det vil sige, det er primært webshops, jeg gør. Jo, jo. Ja, ja, præcis. Og hvad, hvordan, altså leverer du resultater for dem? Er de glade for, at der er ansat? Er der nogen, som er signifikant store? Er der nogen, der er altså et eller andet særligt at bemærke ved? Er der nogen af dem, som er en stor virksomhed, der arbejder for? Er der nogen, som er mindre? Du ved, hvad er det for nogle slags størrelser, du? Hvad er det for nogle kræfter, du arbejder med? Altså i forhold til resultater, indtil, jeg har ikke, hvad kan man sige, afskrevet en kunde, så jeg har haft alle mine kunder fra, altså, lige siden jeg har, hvad kan man sige, fået dem. Min første kunde, den her smykkevirksomhed, ikke en vanvittig stor virksomhed, og det er det ikke, fordi det er, hvis det var min første kunde, så det var ikke en vanvittig stor virksomhed, men ganske, ganske, altså okay omsætning. Jeg har skaleret den første måned, jeg kom til i oktober. Der startede vi annoncer slutningen af oktober, hvor jeg startede med at hjælpe hende, og ja, så fra egentlig november måned, mål på november måned, altså det vil sige måneden lige efter, der omsætningen vækstede 193% i forhold til måneden før, så der var sket lidt, da hun kunne mærke, at der var kommet langt flere beskeder og henvendelser, og folk, ja, generelt kendte mere til hendes brand, og blev kontaktet af nogle magasiner og nogle blade også. Så det var sådan, det var sindssygt fedt. Så det var, ja, det var selvfølgelig, ja, masser af resultater, og sådan er det også for de andre kunder. Det er selvfølgelig det vigtigste med mit arbejde, det er, at mine kunder er ligeglade. Man kan sige, der er jo ikke nogen tvivl om, at du har haft alle dine kunder fra start til, du stadig har i dag, du har ikke mistet den eneste kunde. Det er jo sådan, det er nok den bedste indikation på, at du gør det sindssygt godt. Altså, du er skide dygtig åbenbart til det. Og du har måske et flere for det. Jeg ved ikke, har du, altså, har du et andet, har du nogle forældre eller et andet, som har, eller har du en søster eller en fætter eller sådan noget, der er god til det her, eller er det bare rent og skært, at du bare har lyttet, og så interesseret dig for endnu mere læring efterfølgende, og så er du bare blevet god til det selv? Ja, nummer to. Altså, mine forældre, jeg har ikke noget med det her at gøre overhovedet, min søster og min bror, jeg tog en i det forløb selv, eller hvad man kan sige, og jeg har ikke nogen tidligere erfaring med at annoncere for Facebook og Instagram, så det har egentlig bare været, ja, forløbet, og læring udover, så har jeg fulgt med i gruppen. Der er jo også en masse konstruktivt at hente der på folk, der har nogle andre erfaringer, eller ja, hvad de erfarer, og så kan man jo hente en masse inspiration der. Så det har egentlig bare været 100% læring efter. Det er sindssygt. Jeg synes, det er sindssygt. Jeg har snakket med en, der hedder Joachim, som havde fået, var blevet ansat i et bureau efter et halvt år, han havde forløbet, og han har slet ikke nogen erfaring før. Det er sindssygt, hvor hurtigt man egentlig kan lære. Altså, nu er det ikke, fordi jeg er klar over det, men det er bare, at blive bekræftet om det hele tiden, det der med, altså, du har været i gang i fucking, hvad det er, siden august, det må være, det er, du må køre på 7. måned eller sådan noget. 7. måned, der er noget oplæring, og du skal i gang, og det er så måske lige en måned eller to. Du har flere betalende kunder, du har 5, du har lukket en 6., som er på prøveperiode. Du har ikke mistet den eneste, du har leveret resultater til, men du har ikke nogen baggrund for det. Det er altså sindssygt, man kan det på 6-7 måneder. Ja, jamen det er, ja, helt klart. Det er meget imponerende. Jeg har også selv lidt blown away, altså. Jeg har aldrig troet, at det skulle gå så vidt. Og ja, nu efter de her, de nye kunder, det er også, man kan også begynde at se, at det er nogle større kunder. Jeg spurgte du også ind til før. Det er nogle større kunder i forhold til min allerførste kunde. Nu er vi oppe og snakke millionomsætning på nogle af dem. Så det er fedt at kunne få lov til at eksperimentere lidt mere, så at sige. Stopper du selv op, at du ved, er du selv stolt over, hvor du kom hen, Victor? Fordi at det, du er kommet hen, det er altså ret flot. Tænker du, ja, over det? Selvfølgelig tænker jeg over, hvor jeg er kommet til at reflektere over, hvor langt jeg er nået på så kort tid egentlig. Og det er jo bare, ja, jeg er sindssygt stolt, men jeg har bare sådan nogle personlige mål om, at jeg skal meget mere. Så det her, det er for mig egentlig kun i begyndelsen. Og det, ja, at det kun er begyndelsen, det er jo selvfølgelig sindssygt at tænke på, fordi jeg vidste så meget mere egentlig. Men ja, helt klart rigtig stolt over, hvor jeg er nået til. Ja, det er imponerende. Hvad for nogle overvejelser har du gjort, før du startede på forløbet? Altså, havde du fulgt med længe, og var du skeptisk, ligesom mange andre, eller hvordan var hele den proces? Ja, jeg havde jo set forløbet, jeg har jo set nogle reklamer på YouTube og Facebook osv., og hørt om forløbet.
Og det, ja, det var sådan et, selvfølgelig et par uger op til måneder til måske, og tænkte egentlig nu i forbindelse med mit, jeg sagde mit arbejde op i slutningen af mit første sabbatår, og jeg havde egentlig ikke lyst til at skulle tilbage til det, de rammer der, og så forløbet havde jeg jo stødt på et par gange, og jeg synes, det virkelig sindssygt cool, og de første par gange, man var lige at kigge, og 12.000, det er også meget, og så videre, men og det er der også rigtig mange nu, som ikke er i forløbet af mine kammerater over 12.000. Det var meget, det er det jo også, kan man sige. Det er jo relativt, men det er, man får så meget value. Og, altså, udover altså, business-perspektivet, at du lærer at drive en forretning, så lærer du også bare sindssygt meget om, hvordan du generelt, det lyder så mærkeligt, men får succes med et mindset og bliver personlig, vil sige, klog og lærer at udvikle dig. Så det var egentlig det, jeg havde gjort inden, jeg overvejede, inden jeg købte forløbet. Jeg ville jo rigtig gerne prøve noget andet, end bare at sidde eller lave det samme stykke arbejde og være fri. Og, ja, så dine forventninger og grund til, at du købte forløbet, det var for at være selvstændig. Der er nogen, der køber for at blive ansat i et bureau, der er nogen, der køber for mindset, der er nogen, der køber, men du købte for ligesom at blive selvstændig. Ja. Ja, og det var du så 7 måneder efter, tjener du formentlig en fuldtidsløn og rejser i Portugal, sidder i Portugal lige nu. Og har det udenbart ret godt. Og det fedeste er jo, det er jo ikke sådan, at du har ramt et plateau nu. Altså som du selv siger, dude, du kun lige startet. Altså du har rørt 5%. Du har rørt 2% af hvad du, altså du ved, hvad du er capable of. Så sådan, du er stadigvæk kun lige begyndelsen. Og det er jo det, der er et eller andet sted sindssygt. Og det er jo det, der er en bog, som hedder The Almanac. Den er skrevet af en fyr, der hedder Naval Ravikant. En rigtig klog mand, som jeg lytter rigtig meget til. Han siger, han mener, at i 2030, der er alle, enten er de selvstændige, alle i hele verden, ellers så har de frihed under ansvar i deres virksomhed. Han siger, at i 2030, der findes ikke det der med, at du skal være et bestemt sted kl. 8-16. Det er stort set udryddet til den tid. Og det kan man sige, det jeg prøver at mentalt på en eller anden måde, det er jo ligesom at sige, at det her, den her tankegang med, at du skal møde, og du bliver betalt 100 kroner for din time hver gang, det er bare back in the old days. Altså det, du gør nu, det er jo bare det, alle 20'ere burde gøre, med mindre, man kan sige. Der, nu snakker jeg som sagt med en af Joachim før, som blandt andet i bureau. Det er sådan en vej, kan man også godt gå, og så sige, nu man er ansat 3 år i et bureau, hvor man har masser af ansvar, så lærer man fucking meget, så kan man altid tage den derfra. Men det der med at arbejde et sted, eller være selvstændig, hvor man har mega meget ansvar, og har rigtig meget frihed til at kunne tage fri og spille paddle osv., så man har lyst til det. Det er noget, alle burde gøre. Ja, helt sikkert. Jamen det er det. Og som du selv siger, der er masser af potentiale endnu. Altså, jeg har 3 møder næste uge, og har faktisk snakket med en på den første portugisiske kunde, der jeg tog kontakt til. Og fik også, og har op til et møde i midt marts med dem. Så ja, der er masser af potentiale. Og det er, har du 3 møder i næste uge? Ja, 3 møder i næste uge, og så i midt marts har jeg en med portugisiske kunderne, som ikke nok bliver online, men nu må vi se. Det er sindssygt, jo. Altså, det er sindssygt, at det du opbygger på, lad os sige 5-6 måneder frem, det du opbygger på 1 år, det er en normal, altså det er det er noget, der normalt burde tage 5, 7, 8, 9, 10 år. Ja. Det er ret voldsomt. Men det vil sige, som sagt, dine forventninger inden for løbet, det var egentlig bare at blive selvstændig. Det var ikke sådan så meget mindset og sådan noget. Ja, det var helt mest, ja, selvstændig. Og hvordan har for eksempel sådan mindset, har det hjulpet dig, at noget du har brugt? Ja, jeg har brugt det, nu er jeg så lige bestilt en O-ring, som ligger så derhjemme. Jeg har ikke lige været hjemme hen endnu, men jeg er helt sikker, det hører man så tit jo, det her med mindset, og man skal gå op i sin søvn, og man skal spise ordentligt osv. Men når man rent faktisk implementerer det, og så ser, det har en effekt, så er det virkelig en eye-opener, og noget, man tænker, man burde selvfølgelig bare have gjort det før. Så ja, helt klart en stor effekt på ens hverdag. Ja, det giver mening. Jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt omkring det her med, hvordan det er anderledes nu versus før du startede, men det var du lidt inde på i starten, det her med, at du opsagde dit job i slutningen af dit første sabbatår, for ligesom at sige, du ved, det vil du ikke mere, men du vil ikke tilbage til det, så det er svært, så derfor købte du forløbet, og din hverdag nu er jo markant anderledes. Kan du ikke prøve at beskrive, hvordan en typisk dag i Lissabon ser ud? Nu var du lidt inde på det omkring, hvis solen skinner, spiller du paddle, men for eksempel, altså hvad har du, hvis du tager, nu er det fredag dag, hvis du bare tager en vilkårlig dag i ugen, hvordan har den dag så set ud? Jamen, jeg starter ind med at stå op, og selvfølgelig får noget morgenmad, og så, ja, jeg kan godt lide at arbejde, få det vigtigste arbejde lavet om morgenen, så bruger jeg, ja,
første par timer på det. Det tager jo som sådan ikke lang tid at maintain de kunder, jeg nu har. Så lige skal der sættes noget nyt i gang eller så videre, så er det klart, at det tager lidt længere tid, men i gennemsnit bruger jeg nok de første 3 timer om dagen. Ja, hvorefter man så enten går ud, ser noget, hvis man har en bestemt aktivitet, man har tænkt. Måske man lige skal se det andet den dag, måske solen skinner, som sagt, og man skal spille noget paddle, mødes med nogle andre, whatever. Der er en masse forskellige ting. Ja, efter frokost en gang, så får jeg kigget på noget mere arbejde. Jeg lægger gerne et par timer i at selvfølgelig outreach til endnu flere. Blive endnu klogere, lytte til lydbog eller podcast. Og så ja, så det meste dagen egentlig gået jo, og så ud og få noget lækker aftensmad, måske noget tapas eller hvad ved jeg. Altså ja, egentlig, det er meget forskelligt, hvordan dagen ser ud, men det er sådan, ja, nogenlunde. Men det er vel også et eller andet sted, det der med, det er forskelligt, det er vel også et eller andet sted, det der charme i det. Altså det er ja. Det der med, at du ligesom kan sige, lad os sige ham din kammerat, du var en kammerat, du er ligesom en maker. Ja. Lad os sige, han sagde til os, lad os køre ud og... I don't know, ikke nødvendigvis spist i et bjerg, men lad os lave sådan en hel dags oplevelse. Og det der var sådan interessant med det, det er jo netop, så kan du sige, for eksempel aften før, så kan du sige, cool, jeg er klar. Så aften før, så sidder du lige en time, lige du sørger for, at det spiller, og så står du ud hele næste dag, og så kommer du tilbage næste aften, så bruger du 2-3 timer på catch up der. Eller næste dag igen, hvis du vækker en hel dag. Og det er jo det der med, at man ligesom kan sige, og det er jo det, der er interessant, altså man kan sige, det her arbejde for dig, hvis du siger, du bruger 3 timer på maintain, så det siger, hvis du vil udvikle, så kan du egentlig arbejde de her cirka 15 timer om ugen. De her 15 timer er stort set ligegyldigt. Du kan ikke tage dem 15 timer søndag og så holde fri 6 dage, men du kan ligesom tage, i princippet vil du kunne tage 5 timer mandag, 5 timer onsdag og så 5 timer lørdag. Altså man bestemmer lidt selv, og det kan være morgen, det kan være aften, det kan være eftermiddag, alle de forskellige ting. Og det er ikke noget, man skal planlægge på forhånd, det er noget, man kan gøre sådan du ved, mere eller mindre, som det passer sig. Og derfor er det jo klart, at din andre, hvad hedder det, din dag nu er jo totalt anderledes, så du ved, sidder i Lissabon, tager hjem, går nu her, for at hente din aura, så er det bare tilbage på flyet, og så bare til et nyt land. Men det er jo, fuck man, det er jo sindssygt privilegeret at kunne det, man. Er du sindssygt, Victor? Virkelig, ja. Hvad er dit mål? Altså, hvad vil du gerne sige? I det, du joiner online mentorløb, der får du at vide, jeg tror det er video 1, at du skal sætte en målsætning for hver år. Og det kan være pissesvært, for du ved, fanden kan man, og hvor god er jeg, og kan jeg få succes, og kan jeg få en kunde og sådan noget. Du har bevist, at du kan få succes. You know what to do. Du har 5 kunder ind på prøvebud, du har 3 måneder næste uge, du har også ind i midt i marts. Et år fra nu, det vil sige slutningen af februar 2023, når du var gang 1,5 år, 18 måneder, hvad er dit mål så? Hvor skal du være henne? Og det kan både være økonomisk, det kan være antal kunder, det kan være med dit mindset, det kan være, om du vil bo på Bali, eller have boet minimum 6 måneder, eller et eller andet. Hvad er dit mål sådan? Jamen, mit mål for, altså jeg har selvfølgelig nogle kort og længere sigte mål. Jeg har... Først og fremmest et mål om, at jeg skal have 10 kunder inden udgangen af næste måned, som vil sige marts. Så det er mit første mål, som jeg har pursuet. Men i forhold til, du siger, om et år, hvor jeg står henne, jeg har et personligt og økonomisk mål selvfølgelig. Jeg har, som jeg nævnte også, har altid gerne bo i udlandet. Jeg elsker bare, jeg kan godt lide at være, hvor solen er. Og det er jo noget, man som sagt kan. Og jeg ved ikke lige præcis, hvilket land, men jeg har i hvert fald et mål om, at jeg rigtig gerne vil bo minimum halvdelen af året i udlandet til ja, næste år. Og så måske komme hjem, når der er ved jul, eller måske sommer i Danmark, fordi sommer i Danmark er mega fedt, men ja, personligt mål om at bruge cirka halvdelen af året ude, og det er jo nu, man kan det, man er ung, og har ikke sådan nogle forpligtelser derhjemme. Så det er nu, i forhold til omsætningsmæssigt, der snakker vi cirka de 75.000 måned til februar 20. Det er ambitiøst, men også realistisk. Altså, du ved, det er ikke sådan, du ved, jeg vil tjene 1 milliard og sådan noget der. Men det er sådan, det er stadig mange penge, men man kan sige, i og med, at du har 5 og en 6 på prøve på en uge, du har 3 møder, eller 3 møder næste uge, du går efter lugt, så du har 10 i slutningen af marts, så skal du nok nå derop. Victor, du sad sikkert selv for 7 måneder siden, du sad selv og så nogle interviews, så var selv i tvivl og sådan noget ting der. Nu står du fremme på den anden side, man. You've done it, men du ved, med al ydmyghed, you're still in the beginning. Der er stadig masser, og det ved du også. Ja. Hvad, tre gode råd, hvis du skulle komme med tre gode råd, hvad skulle det så være, hvis man sidder og lytter med fra en Victor Andersen, som sidder i Lissabon lige nu og bare vil travel? Ja, jamen altså,
Ja, tre gode råd. Altså, det her det gælder, eller hvad man kan sige. Så er det egentlig mere, om du er i forløbet eller ikke er i forløbet. Det er lige meget, men det er generelt bare sådan, hvordan, ja, hvad kan man sige, hvordan det, altså generelt bliver for mere succes, både personligt og økonomisk på en lang bane. Altså det første råd, jeg vil give, det er nok, at hvis du, og det har jeg virkelig lært i det her forløb, man har hørt om så mange, der ja, som sagt har gjort det, og så mange succesfulde mennesker, og man tænker, hvordan gør de? Altså, det må da være et eller andet, de må være pisse heldige, eller de må være et mirakel eller et eller andet. Men det handler egentlig bare om, at du finder et projekt, du er engageret i, og så lægger du bare, så hvis du lægger tid og fokus i det projekt, over en længere tidsperiode, så er der jo ingen, altså selvfølgelig, så skal du nok få succes, fordi sådan er the law of nature bare, altså hvis du virkelig gør en indsats, så får du også succes. Det er sådan mit første råd, at tid og fokus i et projekt, og så skal du nok komme af sig selv, uanset om det er det her forløb, eller hvad det måtte være. Og så et andet råd, det er, også henviser lidt til forløbet, men tag chancer, fordi hvis du ikke tager chancer i livet, så bliver du ved med at altså, sidde på kontoret, eller stå i produktionen, eller, altså, du bliver ved med at have dit trivielle job, og det er uanset om det er personligt eller økonomisk, men tag nogle chancer, fordi at, vi er her kun i en bestemt periode, og vi kan lige så godt, hvad kan man sige, virkelig komme ud og gøre noget, vi rent faktisk kan lide i livet. Det lyder sådan en kliché, men tag nogle chancer. Det der brug for, ellers så kommer du ingen vej. Ja, og det sidste, det er måske, ja, blive klogere hver dag. Det er også noget, jeg egentlig har lært fra forløbet. Fordi det handler sindssygt meget, altså du lærer så meget ved bøger og ved podcast og lydbøger, som du virkelig ikke kan få andre steder. Fordi det er jo nogle personer, som har på en måde gjort det. Så jeg lærer meget fra personer, som jeg ser op til. Men det skal selvfølgelig bare, ja, lær hver dag, det er egentlig rådet, altså blive klogere på, hvad det nu er, hvis du spiller fodbold, så det, eller hvis du vil drive et agency, så bliver klogere på, hvordan du laver nogle gode ads, eller hvordan du outreacher bedre, eller generelt personlig udvikling. Så ja, jeg tror, det var mine tre råd. Det lyder som tre råd, som jeg godt kunne finde på at give. Det er i hvert fald tre råd, som er sådan ret generic og sindssygt gode i den forstand, at du kan ligesom bruge det i alle perspektiver i livet. Altså det første, du siger, det er, at nødvendigvis er ånd og mindstforløb ikke det rigtige for en, og det er fuldstændig rigtigt. Altså det er ikke noget for alle, det er noget for dem, som ved det, som vi kommunikerer. Men det, du siger, det er, hvis du gerne vil være god til en ting, hvis du gerne vil have succes med en ting, så handler det om, det skal nok altså tid, og så handler det bare om at fokusere. Det vil sige, at hvis du gerne vil have tid med ånd og mindstforløb, så hjælper det eksempelvis ikke at købe det, og bruge så godt op i det en måned, en time om dagen, og så sige, ah, det gider jeg sgu ikke alligevel. Altså, du er kommet sindssygt langt på 7 måneder, 7 måneder er så relativt kort tid i forhold til, at du har bygget en leverøj på det. Og så var du inde på det med at tage chancer, og man kan sige, et godt eksempel i forhold til at tage chancer, personligt har jeg selv brugt et par 100.000 kroner, måske op mod 1 million kroner i personlig udvikling de sidste par år, i mentorer, kurser, bøger og de forskellige ting. Der kan du sige, i perspektiv til online mentorforløb, 12.000 kroner, inklusive om, så er der noget skattefradrag og så videre, så man kommer ned på 5. Men det er ikke så meget det, der skal være pointen, men pointen er bare, at jeg fik altid ved, at min far, det gang jeg drev fra det, da jeg var 15, 16, 17 år gammel, det var, at de penge, man taber, når man er ung, der køber man bare erfaring. Altså, det er alligevel ikke penge, der betyder noget. Og der kan du sige, du tog jo en chance ved at købe online mentorforløb. Men det der er, det jeg synes personligt er sindssygt interessant med online mentorforløb, og generelt set ikke nødvendigvis online mentorforløb, men generelt set det der med, faktisk dit råd nummer 1 med tid og fokus, det her med, hvordan kan det være, at der er, lad os sige, der var en Thomas i august måned, nu er det bare fiktivt der, lad os sige, der er en Thomas, som køber online mentorforløb i august 2021, så er der en Victor, der køber forløbet i august 2021. Victor får kæmpe succes, Thomas får 0 kroner for aldrig succes. Hvorfor fanden er der to mennesker, der køber det samme materiale, men der er en, der får succes, og der er en, der ikke får succes? Og det er jo fordi, at den ene lægger tid og fokus i og bliver ved, og du har sikkert synes, fuck min pixel, den bøvler, eller min business manager bøvler min hjemmeside, men der er guides til det, og du ved, det handler bare om, at ligesom, det skal nok gå, og det handler om, at man bliver ved. Men i hvert fald tage chancer, og så ture og investere i sig selv, og så den sidste, blive klogere hver dag. Det klogere med, at jeg kan kun give dig rigtig, altså det er jo kun, altså det er jo, du kan købe bøger, du kan købe en bog som
Thinking Fast and Slow, som er en bog, hvor du lærer fra en mand, som ikke engang sælger sine timer, eller du køber en bog fra Naval Ravikant, eller Tim Ferriss, eller du ved, du kan købe bøger, for bøger koster mellem 100 og 300 kroner, de dyre bøger koster måske 400 kroner, 100-300, og det er bøger, der har taget nogle gange et år, to og tre at blive skrevet, af mennesker, der tager 10, 20, 30.000 kroner i timer, og du køber dem for 200 kroner. Og folk er sådan, du ved, hey, bøger, de gider ikke til at læse, der ligger så meget med de bøger. Så jeg synes, tre rigtig, rigtig, rigtig gode råd. Og jeg synes også generelt set, Victor, så synes jeg, at du virker som en ekstrem high achiever. Jeg synes, det er flot, det du har nået. Man kan sige, at jeg har gjort det der på 7 måneder. Det burde alle kunne gøre, hvis man bare lægger tid i det. Men du har i princippet bare gjort det, der skulle til, og du er der nu, og nu er det bare at fortsætte, og så bare vide, og husk at være ydmyg, ligesom du er. Altså ligesom sige, hey, jeg skal jo stadig lige starte, men jeg er kun med i gang i 7 måneder. Og så sige, om 3-5 år skal du være rigtig langt. Men lige nu, der er det bare sådan learning phase, samtidig med at du tjener penge selvfølgelig. Ja. Så ja, det var egentlig det. Jeg synes, at det var et rigtig godt interview, og jeg værdsætter dig sindssygt meget din tid, min ven. Jeg synes, det var hyggeligt at sidde og høre på, og jeg synes, det var inspirerende at høre på, og jeg synes, det er som sagt vildt, hvordan, at hvorfor at folk, der får det samme materiale, hvorfor nogen får succes, nogen får succes. Det er sgu, det er, den eneste forskel er, det er, at der er en af dem, der lægger tid og fokus i og interesserer sig for at lære. Ja, helt enig. Ja, det er jo den eneste forskel. Så. Jamen, jeg synes også, det har været super hyggeligt, og tusind tak, fordi du gad ja, høre på mig. Selvfølgelig, mand. Fornøjelse. Jamen, ses, buddy. Ja, tak for det.